Velkommen til denne video, hvor vi vil omtale en række elementer som pengemængde, renter, inflation, aktiemarkedet, arbejdsmarkedet, og så har vi til sidst et tilbud på Business Cycle aktiestrategi, hvor vi opdaterer C25 aktierne, og vi opdaterer konjunkturerne med renter og også de 7 store amerikanske aktier. Men vi prøver lige at gennemgå de forskellige ting og prøver lige at se på det. Den første, jeg lige vil vise jer, den kan godt virke lidt uoverskuelig, men det er bare lige et forsøg, det er at sige, hvad er konsekvenserne af den historiske udvikling i pengemængden M2. Og M2 er jo et udtryk for M1, så indlån på anfordring og indlån på opsigelse, den lægger man sammen, så får man M2. Men normalt så stiger pengemængden over tid, og det er bare det her med historiske undtagelser, nemlig hvor den falder. Og her kan vi se, her er bare illustreret, i hvilket år man har, vi taler om. Vi har set, at pengemængden falder her 4,9%, og det fører til en alvorlig konjunkturnedgang. Jeg har ikke de øjeblikkelige detaljerne for vækstnedgangen, men her kan vi for eksempel se, at i 29-33, der falder pengemængden 35,2%. Det giver en minusvækst på 16%. Og jeg kan selv lige prøve at vurdere til, at hver eneste gang vi har en svækkelse i pengemængden, så antyder det, at vi får en recession. Vi kan fx se herhenne i 2008, der får vi kun et marginalt fald i pengemængden, men det fører alligevel til en lidt større recession, og det er selvfølgelig fordi, der er andre elementer i det. Men i øjeblikket der har vi et fald på 11,3%. Men vi har ikke noget recession, men vi har til gengæld har vi et recessionsforecast. Og det prøver vi lige at kigge lidt på, men det er sådan, det ser ud. Jeg har bare lige prøvet på at skitsere, at fald i pengemængden, som er, kan man sige, historisk set er ikke særlig, forekommer ret tit, men det fører alligevel ofte til nogle ændringer i konjunkturerne. Hvis vi får kigge på den næste balance, så har jeg jo taget Milton Friedmans model. Jeg har vist den nogle gange, men det er interessant at vide, hvor er vi egentlig henne. Og der kan være nogen, der ikke har set den før, men den sorte optrukne her er forbrugerprisindekset. Her har vi den 30-årige amerikanske rente. Og vi kan se her, at vi har set, at vi har fået det der fald i pengemængden, som jeg talte om. Vi kan også godt se, at nu er det kommet under forbrugerprisindekset. Så det som vi interesserer os for, det er, at når vi kigger på den her kurve, som Milton Friedman han lavede modellen her, altså lavede en video, Money Inflation i 76, hvor han siger, at forholdet mellem pengemængden M2 divideret med bruttonationalproduktet skal bevæge sig sammen med forbrugerprisindekset. Og her kan vi bare se, at de går fra hinanden her, så han er ikke helt ret, men det interessante er selvfølgelig, at når de går fra hinanden, så begynder renten at falde. Så nu kan vi se, at de er gået fra hinanden igen. Og vi kan også godt se, og jeg skal vise jer lige om lidt, at renterne er begyndt at falde. Så vi har en forventning om, at hvis det her det fortsætter, det der ikke kunne være interessant, og som man skal være meget opmærksom på, det er, hvis det er sådan, at forholdet mellem M2 og BNP begynder at falde markant under, så kan det føre til et deflationsscenarie, fordi det begynder at trække forbrugerprisindekset nedad, lige så vel som det her, da den gik over. Vi så her, at der skete en voldsom stigning i pengemængden i forhold til bruttonationalproduktet. Det vil sige, at der var egentlig flere penge i omløb, som skulle bruges til at skabe bruttonationalprodukt. Så går det over i inflation, og det kan vi sige, at det trækker forbrugerprisindekset opad. Så den her situation skal vi være noget opmærksom på. Man skal ikke være nervøs for, at vi får mere inflation, fordi et af de afgørende punkter, som jeg ikke lige har vist her, det er, at industriråvarerne de falder markant. Og det normalt så ser man, at de stiger i forbindelse med en inflationsudvikling. Efterspørgselen efter råvarer stiger på grund af efterspørgselen efter varer og tjenesteydelser. Hvis vi kigger på den her kurve her, så kan jeg lige forklare den. Det er det amerikanske rentekurve. En rentekurve, det vil illustrere jo, at hvordan ligger den korte rente i forhold til den lange rente. Og her har jeg gjort det, at jeg har taget den 10-årige amerikanske rente, og så
US, det Federal Reserve, det vil sige den amerikanske centralbanks rentesatser. Og det vil sige, at når vi er under 0, så betyder det, at den korte rente, altså den amerikanske centralbanks rente, er højere end den 10-årige rente. Det er selvfølgelig en usædvanlig situation, fordi risikomæssigt, så ligger man jo med en større risiko ved at købe 10-årige renter, end ved at have en kort rente, investere i en kort rente. Så, men vi kan se, at hver eneste gang vi er under 0, det vil sige, at den korte rente er højere end den lange rente, jamen så har vi ført til en recession, og de skraberede felter her, det er recessionsfaser. Så vi har den her situation, at vi er under 0, og det vil sige, at vi, den cyklus, der er her, den, det er det, man kalder en 9-års cyklus. Den bunder ud nu, og det vil sige, at den, der vil være en tendens til, at hver eneste gang, at den, så vil den ændre karakter, især når vi har haft en langvarig nedtur her. Så noget tyder på, at vi skal over 0 igen, og hvis vi skal over 0, så betyder det, at den korte rente begynder at falde og vil normalisere sig sådan, at den kommer over den 10-årige rente. Og det er en lille smule kompliceret, men vær opmærksom på den her situation. Og hvis vi kigger på den amerikanske New York Centralbank, der findes centralbanker rundt omkring i USA, men de har illustreret en risikoen for at få recession. Og vi kan se her, at de her faser, vi havde herinde i 2000 i dot-com-krisen, der havde vi en meget stor sandsynlighed for recession. Og det har vi også, vi er oppe på 40% her, og det har vi også her i finanskrisen. Og så får vi recessionen. Og vi har også en situation her i 1920, hvor det også går galt. Og her kan vi se, nu er vi her. Så det vil sige, at vi er faktisk over niveauerne for de øvrige gange, hvor vi har fået recessioner. Så den amerikanske centralbanks New York-afdeling, den siger, at der er en meget høj sandsynlighed for, at vi får en recession, også langt større, end vi tidligere har set. Hvis vi kigger på de toårige amerikanske obligationsrenter, jeg kan godt lide at lave månedscharts, så vi ligesom kan se, hvor vi er på vej hen. Men vi kan se her, at vi bruger 12 måneders glidende gennemsnit, som fungerer egentlig meget godt. Her kan vi se, at i 19, der falder renterne, trenden er ned, her begynder de at stige. Men vi kan også godt se, at der er nogle elementer her, vi har ligesom en sidelæns bevægelse. Og det tekniske det her, det er, at vi har en adfærdsmodel. Der er nogen, der har købt vores bog, Finansielle Markedsanalyses Anatomi, den er desværre udsolgt. Men der er kommet en ny, og den kan man også købe på vores hjemmeside. Jeg skal nok gøre lidt reklame for den senere i en senere video. Den hedder Spying on Tomorrow, den er på engelsk. Men her kan vi se her, at vi har stigende kurver eller stigende kurser herop i de toårige renter. Men kigger vi på vores adfærdsmodel, så signalerer den, at der ligger det lavere. Det er en advarsel om, at vi får en svækkelse i renterne. Det rigtig nørdede, det er, at man så kan se, at her ligger stigningerne op, men hernede ligger de ned. Og det vil sige, at det er en advarsel om, at den næste opadgående bevægelse er den sidste, inden markedet renterne vil begynde at falde. Og det tekniske yderligere, det er, at vi har det, man kalder et head and shoulder mønster, som ikke er helt fuldendt, men meget tæt på at blive det. Så det vil sige, at her har vi den venstre skulder, her har vi hovedet, her har vi højre skulder. Og når den bryder den her trendlinje, der ligger her, så åbnes der for en forventning om, at de korte toårige renter skal ned mod minimum 3%. Så det vil sige, at der er nogle signaler fra rentekurven om, at vi får recession, og en recession vil selvfølgelig føre til et rentefald. Hvis vi kigger lidt på de korte danske renter, så har vi set her, at 6 måneders renterne, her har vi 12 måneders glidende gennemsnit, trenden er ned. 6 måneders renterne er faldet med cirka 0,5%, og det samme er 12 måneders renterne, som ligger her, der er trenden også ned. Vi kan se, det er nøjagtigt den samme situation, vi har herinde i finanskrisen. Jamen, der begynder renterne også at falde voldsomt, og det gør de også herhenne. Og, men op til konjunkturerne, hvor de stiger voldsomt op, og inflationen begynder at stige, jamen, så lige pludselig så får vi et markant rentefald. Vi aner selvfølgelig ikke noget om, hvor vi skal hen, men vi kan få et meget markant rentefald, men lad os nu se, hvad der sker. Hvis vi kigger på
en 30-årig, en gammel 30-årig obligation til 2053 uden afdrag, og en 10 års afdragsfrihed, jamen så kan vi se, at den er brugt 12 måneder, skal lige gennemsnit her. Så vi her trænden op, og vi kan, den sidste kurs er 73,28, og vi kan også se vores adfærdsmodel her, jamen den ligger over 60, 60 det er den niveau vi har, og normalt så ligger den i en optræden, så ligger den 40-80, så vi har brugt 60 herhenne, hvor den bryder 12 måneders glidende gennemsnit, så vi har en optræden i de lange obligationer, så der har vi en forventning om, at vi vil se yderligere kursstigninger i de lange obligationer. Hvis vi kigger på de 10-årige renter i Tyskland, jamen så har de også lavet det, vi kalder divergens, stigende top, faldende top i adfærdsmodellen, og vi har en marginal brud på 12 måneders glidende gennemsnit. Hvis vi bryder 12,2%, så får vi et estimat på, at vi skal i hvert fald ned i et sted mellem 1,5% i de 10-årige renter. Så situationen er den, at vi har faktisk situationen. Vi kan sige, at vi har egentlig den samme situation, som vi havde før, hvor vi har lavere bunde her, og så får vi en situation, hvor den ændring, der kommer her, er den sidste, inden markedet renterne vil begynde at falde, og vi ser også, at vi tester 60 og afviser 60, og derfor er det en indikation på, at de tyske renter, de skal ned. Vi ved også godt, jeg skal nok lige prøve at vise, hvad der sker i Tyskland senere i konjunkturerne, men de har faktisk ikke nogen vækst. De har negativ vækst på det sidste tal på minus 0,1. Hvis vi kigger på aktiemarkedet, og det er jo selvfølgelig det, der er interessant, fordi vi så sidste gang på Warren Buffetts model, hvor Bjarke, som på den sidste video, viste noget om hvor er vi henne med forhold til Milton Friedmans model, som viser noget om aktiemarkedet set i forhold til bruttonationalprodukt. Og hvis bruttonationalprodukt begynder at falde, jamen, så har vi en situation, hvor vi kan få, hvor aktiemarkedet kan vurdere for højt. Men vi prøver lige at kigge på den trenden. Så det vil sige, her, det jeg lige har gjort her, den sorte her, det er 50 måneders glidende gennemsnit. Jeg synes, man skal lægge mærke til, at den fungerer egentlig også som en langtidsoptrend med god støtte. Og her kan vi se, at der er en støtte her og støtte her. Derfor skal man selvfølgelig være opmærksom på, at hvis vi får en recession på et tidspunkt, jamen, så skal man være opmærksom på, at den her bliver brudt. Og det gjorde den her ind i finanskrisen. Og den røde her, det er 12 måneders glidende gennemsnit, men trenden er stadigvæk op. Hernede har jeg vist en cyklus. Den er selvfølgelig lidt interessant, fordi den hedder en kitchencyklus og varer 41 måneder. Og den har altid eksisteret. Og før 2. verdenskrig, der var den meget typisk, at den har lavet en cyklus ekstremt lang tid historisk og altid været der. Men lige efter 2. verdenskrig, der reverserede den. Det vil sige, at den vendte omvendt. Men nu er den falden i hak igen. Og her kan vi se, at den ligger her. Men vi kan også se, at den har været over ligevægten i meget lang tid. Det vil sige, at vi har faktisk kun den situation herinde, hvor vi har lidt korrektioner her i 20. Og så har vi lidt korrektioner herinde, en dyb korrektion hen i finanskrisen. Men den signalerer faktisk, at aktiemarkedet skal ned. Og den næste bund, den ses, hvis vi bruger den her cyklus i 2026. Så vi skal selvfølgelig være meget opmærksom på, hvad sker der oppe i selve trenden i aktiemarkedet. Og det er, hvis der er forecastet om en kommende recession, holder stik, og forecastet for den New York Centralbank er, at det vil ske inden for de næste 12 måneder, jamen, så vil aktiemarkedet blive ramt. Og vi kan i hvert fald sige, at hvis vi får lavere BNP-vækst, jamen så vil aktiemarkedets vurdering være i henhold til de modeller, som vi arbejder med op i, som Bjarke arbejder med, jamen så kan vi få en alvorlig konjunkturnedgang. Derudover kan vi lige prøve at kigge på Dow Jones-indekset og de korte 2-årige renter. Hvad sker der egentlig her? Og vi kan se her, at jeg har brugt 12 måneders glidende gennemsnit her. Vi kan se her i finanskrisen, der begynder renterne at falde, og en lille smule tidsforskudt for det, så begynder aktiemarkedet også at falde. Og rentefaldet her, normalt så er rentefaldet, det skaber en ny optimistisk situation, også fordi de ledende økonomiske indikatorer, de begynder at stige her. Vi får en korrektion herinde i 2000, som er relativt dyb. Men vi kan også se, som jeg viste jer før, at vi har et topmønster her. Og i det øjeblik, at vi får et markant rentefald, så kan det være, at aktiemarkedet, skal man sige, begynder at accelerere yderligere op.
Men et rentefald er jo et udtryk for, at økonomien har det en smule dårligt, fordi ellers vil man ikke sætte renterne ned, og inflationen er normaliseret. Men det, der er egentlig afgørende, det er, hvad der sker på arbejdsmarkedet, og det prøver vi også lige at kigge på lige om lidt. Hvis vi kigger på virksomhedernes indtjening efter skat, så kan vi se her, at vi får en svækkelse. Det er sådan, at vi har fire faser, nu kan jeg godt prøve at gentage det. Fase 1 er en god periode for indtjeningen. Fase 2 er også en okay periode, men fase 3, og det kan vi se her i finanskrisen, der falder virksomhedens indtjening, og det går selvfølgelig ud over aktiemarkedet, og ud over aktiemarkedet. Og det er selvfølgelig også fordi kombinationen med, at Geoffrey Moores model, hvor vi har aktiemarkedets udvikling i forhold til bruttonationalproduktet, jamen hvis aktiemarkedet stiger for meget, og BNP begynder at falde, fordi der kommer et forecast på indtjeningen og fald i BNP, jamen så får vi en svækkelse. Og det vil sige, at her bunder det faktisk ud, at indtjeningen begynder at bedre sig. Men de her situationer kan man så være meget opmærksom på. Vi kan se herhen har vi også en korrektion i aktiemarkedet, hvor indtjeningen går i fase 3. Vi har også en korrektion her, hvor indtjeningen går marginalt i fase 3. Her har vi en kortvarig recession på 2 måneder. Indtjeningen stiger igen. Men nu kan vi se, at vi er faktisk i fase 3. Hvad der egentlig skal ske herfra, jamen det er selvfølgelig lidt usikkert, hvis den begynder at falde igen. Den ligesom stoppet op indtjeningen. Men vi er altså i fase 3, så vi skal passe noget opmærksom på, at i stedet for fase 4 skal stå fase 3. Så vi skal kigge på, så kommer vi til arbejdsmarkedet. Og det er selvfølgelig lidt interessant, fordi at det er relationerne imellem job opening, altså hvor mange job tilbydes der. Og her har vi faktisk set et markant fald. Hvis vi prøver at dividere job opening, altså åbne tilbud på jobs, divideret med arbejdsløsheden, så får vi et forhold, der hedder imellem de to. Og det interessante er her, hvis vi prøver at kigge på udviklingen i 2000-situationen i dot-com-krisen, så falder forholdet i stedet for 9, det skal under 1000, eller 1, kan man sige, jamen det, så kan vi se, at i det øjeblik, at det kommer under, så kommer recessionen. Recessionen blev ikke så specielt dyb her i dot-com-krisen, det var aktiemarkedet. Men her kan vi se, at i finanskrisen, der kommer den også under, og den bunder ud her i 241, så vi har et markant fald i det forhold. Så stiger det igen, fordi der bliver åbnet nye job. Og her topper det i 1922 næsten 2 gange. Og her kan vi se, at i det øjeblik for recessionen, så går det under 1. Og det bunder ud her i 1 igen, så begynder der en voldsom stigning. Også fordi pengemængden den stiger jo voldsomt. Og det vil sige, at accelerationen i økonomien stiger voldsomt på grund af det markante pengemængdeudbud. Ja, så har vi over 3, men så kan vi se, at den er faldet ned i 2. Og det ligger vi så lidt lavere her. Men vær opmærksom på, at arbejdsmarkedet er egentlig en fornuftig gænge i USA. Vi skal faktisk under 1, før at det for alvor begynder at trues med en recession. Så det vil sige, at det tal her skal vi være meget opmærksom på. Unemployment, og jeg tror, jeg har vist den næste kurve. Her kan I se unemployment. Jamen, der er ikke nogen, I kan se, hvor arbejdsløsheden er cyklisk. Men læg mærke til, at i fase 1, det er her, det sker. Så det vil sige, at læg mærke til, at det begynder først alvorligt her at stige, når det går i fase 1. Vi har fase 4, og vi ved, at den er steget, arbejdsløsheden er steget fra 4,1 til 3,5. Men hvis den tendens fortsætter på grund af udviklingen i den økonomiske udvikling, jamen så er det en risiko for, at vi får en recession. Men som det ser ud nu, der har vi ikke nogen. Recessionen kommer ikke lige nu. Vi skal altså op i fase 1, og man får tættere på, at der skal være en stigning i arbejdsløsheden over, måske op i nærheden af 5, før det for alvor kommer gang i recessionsmulighederne. Hvis vi kigger på Tyskland, jamen så kan vi se, at Tysklands ledende økonomiske indikatorer, de ligger under i fase 3, og det er, kan man sige, noget af det værste, jeg har set nogensinde. Vi kan ikke engang
Tyskland formår ikke at komme over ligevægt med de ledende økonomiske indikatorer. Vi kan også se her, at coincidence, som er bruttonationalproduktet, de signalerer også, at vi får en recession. Og vi kommer heller ikke særlig højt op i fase 1. Og vi kan også se, at her har vi bruttonationalproduktet, og den er i fase 3. Det vil sige, at det er recessionsfasen. Så Tyskland er i recession. Ikke specielt dyb, men derfor kan det jo godt ske, at vi aner ikke, hvor det her det ender hen. Det kan være starten på en dyb konjunkturnedgang i Tyskland. Blandt andet fordi boligmarkedet har det lidt svært dernede. Så hvis vi kigger på de tyske aktier, jamen så kan vi se, at jeg har brugt 50 ugers glidende gennemsnit. Men det, der er interessant, det er, at vi har godt nok stigninger i aktiemarkedet, men vi har også divergenser, ligesom vi så i rentemarkederne. Og teknisk set har vi nøjagtig den samme situation, nemlig at de her de ligger højere her. Den her bund, der ligger her, den ligger højere end forrige bund, men de ligger lavere her. Det er en advarsel om, at den næste opadgående korrektion vil blive den sidste, inden markedet vil begynde at falde. Og vi har også et afslutningsmønster, som ikke er helt fuldendt endnu. Så det vil sige, her har vi venstre skulder, her har vi hovedet, her har vi den højre skulder. Men vi skal altså under den der trendlinje, som har været testet rigtig mange gange, for at vi kan få en indikation på, at en større svækkelse er på vej, hvor vi muligvis kan få brudt 50 ugers glidende gennemsnit. Vi kan se den her adfærdsmodel, som vi også har, den signalerer også, at trend, altså nedtrend i øjeblikket, lige så vel som den gjorde herhen, og den signalerer også optrenden i markedet. Men vær opmærksom på, at hvad der sker i de kommende tid, hvor der kan ske nogle ting inden på aktiemarkedet, blandt andet fordi, at Bjarkes vurdering, som i den forrige video, signalerer, at det kan godt være, at aktiemarkedet er kommet for højt op i historisk sammenhæng i forhold til BNP. Og hvis vi får en recession, jamen, så vil aktiemarkedet blive ramt. For dem, som kunne tænke sig at følge med i det her, måske mere intenst, så har vi et tilbud til dem, der vil gerne vil have business cycle og aktiestrategi. Og den kommer hver mandag i en let udgave, ikke så mange sider, men her en gang om måneden, så analyserer jeg på alle C25 aktierne. Jeg kommer også med en analyse af de internationale konjunktur- og renteforventninger. Og så har vi taget de 7 store amerikanske aktier med, og det er alt sammen ud fra en langsigtet betragtning. Og der er nogle af dem, der ser, der udviser nogle divergenser, som kan blive ret alvorlige. Men har du lyst til at abonnere på den, så giver vi dig et tilbud på 12 måneder på 2.000 plus moms. Og så skal du lige skrive til min kollega eller ringe, så kan du få sådan et abonnement. Jamen, det var egentlig, hvad jeg havde.